skulle tro, jeg havde prøvet det mange gange før. Ja. Okay. Den næste går også i en fin krans. Den næste krans er også fin. Does the candle go on? Megan's not helping, she's very tired. Jet lag. But far is good. Jeg lige om mit kamera er nede ved den her pakke her. Wow. Ja, ja. Nå, men her i er der jo alle mulige af mine egne ting, som jeg putter ned i den her pose med en pakke. Jeg tager lidt sådan ud. Getting all the action here. Den her, den er for... Denne her, den havde vi med i pakkelejr. Det var Leila, der pakkede den ud. Så blev hun så skuffet, og så vidste hun bare, det var mig, så hun kastede den efter mig og ramte mig lige i panden. Ja. Det kan jeg jo ikke lide, siger hun så, Leila. Ja. Det er frugtpålæg.